retning for Rune Rasmussen, får du rettet op, og så er det efter ham nummer 10, og tæt frem imellem Rose og Vesterland. Men at komme med halvmeter længere ned, så er de væk. Det er godt, ja. Det er vigtigt, hvis det er siger jeg så. Det tager noget tid, det her, det kan jeg love jer, for de står så dybt, de to biler. Chevrolet tror jeg er relativt enkelt at få i. Det er jo dygtige folk, vi har her. BF Bilers redningsmandskab, de kan det lille trick. Prøv at se her. Trylle, trylle, trylle. Chevrolet er ude af gruset. Må man køre videre, når man har været ude i gruset? Ja, det må de ikke. Nå ja, de ved ikke helt sikkert her, vel? Nej, nej. Kim Holgaard i hvert fald ude af bilen. Nu på vej over til den. Nå, det er hissigt. Ja, meget hissigt. Og så som 2 gange i taget på den. Hans kone hedder Nullergøj. Hvad siger du til det? Og det er flasken sig for. Men ja, kan vi nå at få det ryddet til den her omgang? Ja. Den der Tikkedans-sponsorerede Chevrolet 04, den tror jeg ikke, de forklarer. Gør de? De skal køre heatet imellem 2. og 3. Det er et C-løb. Er der en chance? Måske. Ja, det har vi set, at fint det er serviceret. Hold da. Det er sgu nok godt, fordi det ser ud som om, at vi kører meget normalt. Ja, så er vi klar.